I Immerhegn er vi ikke bange for at tage imod store udfordringer. Vi står lige nu i Hedensted, hvor vi skal have monteret ca. 300 meter støjhegn, som skal afskærme et stort boligområde til nye boliger. Hegnet kommer til at være ca. 460 cm højt, og det bliver monteret på ca. 14 dage. Derfor så kommer de til at arbejde i døgndrift. Her starter vi klokken 6 om morgenen og fortsætter til klokken 10 om aftenen for at blive færdige til tiden. Vi har 4 betonbiler på vej med beton til os.